bolden ind mod Egor, kan hente, sikke en redning! Hvad er det for noget, der Kamil Grabara? Det er godt taget med Egor! Passer Grabara ud i en ny stor parade. Egor! Og så her der igen! Og det er jo sindssygt, hvad Grabara laver. Hold da ferie med redning. Grabara piller den vigtig redning af Kamil Grabara. Falk med en afslutning. Grabara med en redning. Der kommer lige af, og der er Grabara igen. Han ude fra hovedstødet. Falk er ikke så meget. Det er Lina, der er tæt på. Endelig får scoret.